hoppe, hoppe, hejse. Ups. I, hvor er du sød. Ups. Giv så mor far en kys. Ups. Det løber ud over alt. Pampers beskytter mod upser. Andre bleer har kun elastik ved benene, så der kan opstå lækage. Derfor har alle Pampers Faces nu lækagebarriere, som endnu bedre holder små og store uheld inde i bleen. Hvad for en ups? Ingen upser mere til dig. Uden upser går det bedre. Nye Pampers Faces med lækagebarriere beskytter bedre og holder tørrere. Det vrimler med supertilbud. I den nye tilbudsavis fra Superbrugsen. I denne uge er der frit valg mellem garanteret mør roast beef og minutstik 44,95 per halv kilo. Og du kan tage 3x3 kilo Omo eller 3x1,4 kilo Omo Mikro for kun 100 kroner. Se de mange andre gode tilbud i Superbrugsens nye tilbudsavis. Superbrugsen. Frisk med det hele. Også med prisen. Shampoo. Fire helt nye varianter med naturlige næringsstoffer. Sundt og smukt hår. Vær rundt som flyt. Flat som knækbrød. Fiberrigt som rugbrød. Kan riste som toast. Og klar på 2 minutter. Jakobs Pizza. Det bedste fra alle andre brød. Fyldt med energi. Jakobs Pizza, det bedste fra alle andre brød. Deltag i konkurrencen og få reglerne i butikken. Come on, get out of bed. Ain't you heard the rooster crow? Must have been a week ago. Good for nothing, sleepyhead. Gudskelov er sommeren, der slut. Ingen myg, ingen solskoldede skuldre, ingen brænde eller ingen børn, der konstant plager om is. Endelig er det efterår. Og dermed tid til en ny, frisk omgang hit med videoen. Vi ses på søndag her på TV3. Børsternes nye chef har en anderledes måde at håndhæve loven på. Unbelievable. Indbefatter at røve crews dække. We're all gonna be there, but you're gonna be like some human decoy or something. I got me a nasty boy name, you dig? Eduardo Cruz. Ah! Let's do it. Crews liv er i fare i Børsterne onsdag kl. 22 på TV3. Tirsdag kl. 21.30. Tag med ned til Sydstaterne og vær gæst hos det lokale politi. Good morning, you're on air. There's something wrong. You are my prime suspect in this girl's murder. I'd say it's very peculiar. And we got that some bitch. Nyd den helt specielle sydstats gæstfrihed. Detective Tibbs? Yeah. You know, you're just about as subtle as a shovel full of fertilizer. Se med tirsdag kl. 21.30, Detektiv Tibbs og Chief i nattens hede. Naturlige næringsstoffer. Ny Palmolive Cremedusch. Ny Palmolive Cremedusch med aloe vera. Blød og smuk hud. Det er altså for dårligt med de forsikringer. Ja, jeg forstår ikke. Pind af, hvad de skriver. Jeg har jo aldrig haft problemer med dem. Jeg ved ikke, hvad det er, men det kan i hvert fald altid skal. Man får sgu aldrig sine penge, når det endelig er. De tager jo overpriser for deres bilforsikringer. Men mig har de altid været flink overfor. Ja, vi lytter til både ris og ros. I disse dage spørger vi faktisk 300.000 af vores kunder, hvad de synes om os. For vi har besluttet at blive 90'ernes bedste forsikringsselskab.
Superbrugsen slår til med endnu en superpris. 3 glas champignon i skiver for kun 10 kroner. Superbrugsen, frisk med det hele. Også med prisen. Faiglos pizzeria, lasagne verdi, il mix offerti, oh la la la. Med pasta, pasta og kylsos, lasagne verdi, Faiglos pizzeria. Iglo, så ved du det smager. Sisse bliver fra Bonbon. Mine damer og herrer, Træstjernet præsenterer direkte fra charcuteriet. Ja, vi har succes. Vi pynter og luner på hver en kold buffet. Det daglige brød må have Træstjernet på, og vi får sig flere variationer.